Jeg føler faktisk ikke rigtigt, vi kan trække den længere. Mine damer og herrer, som I kan se på skærmen her, så skal vi i dag spille vores første Premier League kamp i den her serie. Det er sjovt nok, det hele serien handler om. Det er Premier League, det kongen af Premier League, det ligger lidt i navnet. Så ja, der var en, der skrev i sidste episode, at det var lidt nede, vi var 4 episoder inden, og jeg engang havde spillet en Premier League kamp endnu. Det skal jeg faktisk sige, sidste år i FIFA 21, der var det også først i 4. episode, jeg faktisk spillede min første Premier League kamp. Det havde det også været her, men så havde vi så Supercup-finalen, som vi spillede, i stedet for, i, ja, som var den sidste episode, episode 4. Så derfor blev det episode 5 i stedet for, jeg er ked af, at det skulle tage så lang tid, men vi er her altså. We back, som I kan se, Crystal Palace åbningskampen skal vi altså spille. Jeg går ud fra, at vores kalender faktisk ligner præcis det, den gør i virkeligheden også. Hvis vi lige går og kigger en gang. Det plejer det at gøre, det gjorde det ikke sidste år, fordi sæsonen gik så sent i gang. Men jeg er rimelig sikker på, at vores kalender er præcis den samme som i virkeligheden. Lad os se, vi har Palace først, så har vi Arsenal, så har vi så Liverpool. Men havde vi Liverpool direkte efter Arsenal i år, det kan jeg faktisk ikke mindes. Jeg mener, nej, så er det måske fordi, nogle kampe blev rykket. Så har vi så godt nok, okay, vi har Aston Villa, og vi har, okay, næsten. Det er næsten den, som den ligger i virkeligheden. Er det virkelig den? Mødte vi virkelig Palace, og så Arsenal, og så Liverpool? Jeg føler, der var et eller andet hold imellem. Det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Altså, det er faktisk pisse ligegyldigt. Men ja, som I kan se, i sidste episode hentede vi altså nogle nye spillere end dem, vi hentede ind. Eller vi hentede én ny spiller, og det var altså Kyle Walker på højre bakken. Hvis vi lige finder ham engang, han er der. Glæder mig sindssygt meget til at få ham brugt. Hazard skal også ind selvfølgelig. Så ja, jeg tænker, at det her, det skal nok blive sindssygt godt. Så lad os bare komme ind. Hvorfor sætter han holdopstilling? Mod Crystal Palace. Og holdopstillingen, ja, den har vi jo her. Der kan ikke være så meget at komme efter. Det er selvfølgelig Mendy på kassen. Kyle Walker, der får debut, starter ud på højre bakken. Så kan vi Asi og Rüdiger ind i forsvaret. Chilwell ud på venstre bakken. På de to midtbanepladser, centrale midtbanepladser, der kører vi Goretzka og N'Golo Kanté. Havertz har vi op på den offensive midtbane. De to kanter, jeg er lidt i tvivl nu faktisk, fordi altså, vi har Lukaku op foran selvfølgelig, og Hazard synes jeg er helt fortjent, at han skal starte os, men det er faktisk lige før, når jeg tænker over det. Jeg tror måske, jeg gerne vil prøve at bruge Timo Werner i stedet for på den der højre kant. Jeg vil bare gerne lige se, hvad han kan. Først og fremmest, så lad os, ja, ved du hvad, lad os gøre det på den måde i stedet for. Det er godt lavet af Chilwell, det der. Kan vi lige få den igennem? Det kan vi nemlig godt. Okay, Hazard får den der helt perfekt. Hvem har vi inden foran? Der har vi Leon Goretzka, der scorer sit første mål for klubben. Og det første mål i den her Premier League sæson. 1-0. Og det havde nok fortjent en lidt bedre jubelscene, men jeg kom til at trykke på noget helt forkert. Gør det altså til 1-0. Hazard, det er lækkert. Helt den helt rigtige tidspunkt, han får den bold på. Og så skal den da bare direkte ind på midten af banen, eller ind i midten af feltet, hedder det, hvor vi har Goretzka. Så har vi kørt Lukaku. Er du bare, lad os prøve den herfra. Han kan altså godt sparke den der ind, Lukaku. Det er altså ikke langt fra det der. Havertz, hvorfor ikke bare prøve den der ud fra? Ja, okay, er du dum en tv-redning? Det der, det var Arueta. Det er godt spil faktisk. Og hvor står han fri herover, det er godt lavet. Fuck, de gør det til 1-1 Crystal Palace. Det er så godt spillet. Det må jeg simpelthen give dem. Og my man glider næsten ind. Men det er ham der rene Adelaide. Ja, det er sådan. Jeg er rimelig sikker på. Nice Fall Guys installeret. Jeg har ikke engang. Altså, det har åbenbart der automatisk downloadet på tænksfil. Fint nok. Det var lidt random. Har han ikke spillet Arsenal før ham der? Det mindes jeg altså, den anden jeg tænker på. Men det der, det er ja, okay. Er du sindssygt, det godt sparket ind. En god bold. Åh, det er en god bold til Hughes. Puha. Det er lige ved at få de brug afslutninger afsted. Og det blev lige pludselig lidt farligt. Jeg føler, at det er os, der har siddet på det hele. Haft klart de største chancer. Haft chancerne generelt. Palace har ikke haft en skid. Og så kommer der lige sådan lidt tilfældigt mål. Eller ikke et tilfældigt mål. Det er selvfølgelig godt opspillet. Men det kom lidt ud af ingenting. Og nu er de ved at lige pludselig gøre det til 2-1 også her. Måske et meget fint tidspunkt lige at gå til pause på. Jeg er lidt i tvivl om, at det overhovedet fungerer det her, fordi der var på et tidspunkt, hvor Timo Werner fik bolden, og jeg legit var sådan, nå ja, jeg bruger Timo Werner. Altså han har ikke været, det er ikke fordi han har været dårlig, han har bare ikke haft bolden. Det er sådan lidt random, så jeg ved ikke, hvad man skulle gøre for at lave, altså for at ændre på det her. Måske en Mason Mount, men ved du hvad, jeg tror lige, vi giver lidt længere tid. Godt spil det her. Lukaku kommer her. Det er godt nok højrebenet, men vi prøver den da.
Alligevel, nej! Den gik forbi! Oh my god, den er centimeter fra stolpen, den der. Nej, for det vil vi kommer på 2-1 der. What? Well, lad os få lavet nogle udskiftninger. Lad os få sat Mason Mount ind. Jeg tænker også, at Kovacic i stedet for Goretzka kunne gøre lidt. Så måske gemmer vi lige på den sidste her, eller hvad? Lad os lige gemme på den bare lidt endnu. Men var den ikke ude? Wait. Oh no. Oh no, jeg troede den der var ude. Det lignede så tydeligt, den var ude. Også fordi det var sådan, kameraet stoppede. Det var ikke så heldigt, det der. Eller, altså det var det så, fordi ja, de scorede ikke, kan man sige. Kan vi måske køre et lille kontra her? Lukaku. Kovacic. Så skal der være mål. Come on. Det er så tæt på. Og det er godt spillet. Oh my god, den der. Den gik lige forbi stolpen. Jeg troede seriøst lige, de scorede der. Hold nu kæft, mand. Damn. De gør det svært for mig, jeg troede. Lad os prøve at lave nogle udskiftninger her. Lad os prøve. Jeg har faktisk en lille fidus. Lad os nu prøve at sætte Timo Werner herop. Og så i stedet for smide Pulisic ud. Lad os bare lige for at se, hvad det kan. Det skal være vores. Ja, tak. Godt spil. Mason Mount med afslutningen. Nej, vi er lige ved at gøre det til 2-1 her, mand. Jens Bak, aller sidste minut til Crystal Palace. Det vil være... Ej, jeg vil næsten ikke være til at bære, hvis vi smider den her. Det fucking gør vi. No fucking way. Vi taber den her kamp. What? Oh my god. Jeg kan slet ikke... Jeg kan slet ikke tro det her. Jørgens Park. De er så OP. De er så OP det her spil her. Det er bare... Jeg ved ikke, om man skal forsvare mod den der. Men vi kan nok ikke nå så meget. Nu kan vi det. Et lille kick-off goal. Timo Werner. Nej. Det kunne vi i hvert fald ikke. Og så fløjter han sikkert af her. Nej, det gør han så ikke. Men dommer, der er spillet over 2 min. Nej. Åh, der fløjter han af. Hvordan kan det ellers gøre? Jeg er seriøst tabt over. Fordi... Altså... Vi skulle have vundet den her kamp med rigtig mange mål. Efter det spil, vi leverede. Alt Palace har, det er lige et par afslutninger inden for rammen, som tilfældigvis... giver dem sejren. Wow. Det var ikke sådan, jeg havde forstået, at det skulle gå. What the fuck? Jeg er virkelig, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det var en kamp, vi havde så styr på. Så det er bare, altså en ting, hvis man har tabt kampen, okay, eller det har vi, men hvis man bare har tabt den, fordi man var dårlig, men vi taber, når jeg sådan lidt... How? Nå, men for at fortsætte med transfers i stedet for, jamen Malangsar, vi kan se forhandlingerne mellem ham og de her... Nant, du siger, sådan noget i den stil. Well, det er godt, vi ikke skal udtale det navn længere, fordi de forhandlinger er brudt sammen, så fuck dem. Til gengæld har Raja Vallecano tilbudt et 2-årigt leje på Malangsar, og ja... Altså, igen, lad os da bare godkende det. Okay, nu sker der lidt. Igen, okay. Hvorfor? Der er der... Det kan vi simpelthen ikke få til at fungere med Sam og få ham lånt ud. Okay. Anyways, officielt, Ben Chilwell er blevet solgt til Manchester City for 51,2 millioner pund. Vi har altså fået 46 mil. Det vil sige, vi skal nu ud og have fundet en ny venstre bakke. Og så kan vi samtidig se, at vi har fået et bud på Pulisic faktisk fra Borussia Mönchengladbach. Hold da kæft, 51 mil. Jesus Christ. Jeg tror faktisk, det er fordi, jeg har sat Pulisic på transferlisten. Men jeg har ikke tænkt mig at sige ja, fordi jeg kunne faktisk godt se, der potentiale i at beholde Pulisic. Så tror jeg hellere, at jeg vil prøve at komme af med sådan en som f.eks. Ziyech. Så jeg tror i første omgang lige, at vi siger nej her. What? Vi har simpelthen lige fået et bud på 104 millioner for en god Conte. For hvis jeg siger, Jesus Christ, det er mange penge. Det er dog ikke nok til, at jeg siger ja. Fordi N'Golo Kanté, han er nok en af vores vigtigste spillere. Der er no way. Vi skiller os af med ham. Sorry to say. Men
Wow, alligevel. Ja, jamen, det kan da også noget. Okay, måske har jeg en lille idé til, hvem vi kunne prøve at hente ind på venstrebacken i stedet for Ben Chilwell. Det er altså Spinazzola, 28 år, 83 rated fra Roma. Vi alle sammen kender ham efter det fantastiske EM, han havde, hvor han desværre blev skadet. Jeg tænker bare, jamen, der står, vi skal blive nok med 33 og 46 mil, så lad os prøve at gå ind og se, om vi kan få fat på ham. Så nu starter med at tilbyde transferbeløb. Jeg ved ikke, om det her, om de vil betragte det som et skambud. Fordi der stod mellem 33 mil. Det er også bare, jeg håber bare ikke, at de tænker, nej, fuck skrid, eller sådan noget, hvis vi kun byder 30. Men ved du hvad? Vi tager chancen. Vi afgiver et bud. Lad os se, hvad de siger til det. Please, ikke bare forlad sådan instantly. 44 mil. Sheesh, det er mange penge. Hvad med... Okay, jeg er glad for, at de gik i hvert fald. Så nu må vi lige se. Hvad nu hvis vi i stedet for siger 40 mil? Hvad siger I så? Please? Ja, tak. Let's fucking go. Vi er blevet enige om 40 mil for Spinazzola. Så skal vi altså bare ind og have forhandlet en kontrakt. Det første, som de gerne vil diskutere, det er hans spilletid. Hans rolle i truppen. Vigtig spiller, jamen det passer mig fint. Hvis jeg selv skulle have valgt, så havde jeg givet ham nøglespiller. Så at de har lavere forventninger til det, intet problem overhovedet. Lad os se, om de kommer med et udspil til, om sådan det der med løn og så videre, eller om jeg selv skal stå for det. Kontraktlængde, jeg tænker... Vi bare giver ham 3 år. Det må han vel egentlig synes er meget, sådan rimeligt. Også efter, som han trods alt er 28 år. Det passer nok egentlig meget godt. Frikøbsklausul, ikke noget af det. Nej, det passer mig helt fint. Lad os bare sige nej tak til det. Sonder. Og. Okay. De skal have 96.000. Hold da kæft. Og en transferbonus på 900.000. Og 960.000, når 10 kampe er blevet spillet. Jamen prøv at høre. Jeg har faktisk ikke råd til, det er ikke sådan ordet. Jeg har ikke den overhånd, eller hvad man skal sige. Altså, fordi det er også så desperat, der er så stor mangler en venstreback, fordi vi har fucking lige solgt Chilwell. Så jeg kan ikke tåle, hvis vi ikke kan komme til, nå til enighed her. Så ved du hvad? Lad os acceptere det. Og så kan vi hermed byde velkommen til den nye spiller på holdet. Det er ingen ringer end Spinazzola igen. Klassespiller, en af de bedste, der var til EM. Glæder mig til at få ham ind på holdet. Og ja, hvilket andet bedre tidspunkt at give ham debut på end mod Arsenal. Jeg tænker i hvert fald, at han kommer til at starte mod dem, som vi altså har i vores næste kamp. Vi fik en dårlig start. Vi tabte 2-1 til Crystal Palace, selvom vi burde have vundet kampen. Det er en anden snak. Men ja, altså vi skal ind og tage revanche, og det kommer altså til at blive mod en meget svær modstander. Så ja, jeg tænker faktisk ikke, der er så meget at komme efter. Det her, det bliver holdopstillingen fuldstændig ligesom før. Det eneste forskel er selvfølgelig bare, at der er en ny mand på venstre bakken. Det er altså Mendy på kassen, Kyle Walker, A.C. Rüdiger og debut til den nye Spinazzola. Nede i forsvaret, Kanté, Goretzka, Havertz på midtbanen og på de to kanter kører vi igen med Werner Hazard. Giver dem lige en chance til at Lukaku op foran. Det fungerede sådan ikke optimalt i sidste kamp i hvert fald. Man kan sige, at vi tabte jo, så allerede der er det sådan lidt. Måske man skulle prøve at kigge lidt på noget andet, en anden formation, ny taktik eller sådan noget der. Men igen, jeg vil heller ikke altså, begynde at overreagere alt for hurtigt. Det kan bare være en run-off kamp, hvor det bare ikke, det ikke lige var vores dag. Så lad os tro lidt længere på det her projekt med den her 4-3-3-4. Godt lavet det her. Så kører vi. Kai Havertz. 1-1 mod Ramsdale. Det var ikke Ramsdale, det var Leno. Jeg troede, de kørte med Ramsdale. Men det er også fuldstændig ligegyldigt, hvilken keeper det er. Fordi faktum er, han tog den i hvert fald ikke. Kai Havertz gør det til 1-0 her. Fantastisk start. Det er så fedt at komme godt fra landet her. Så man ligesom lige kan få... Ligesom der er selvfølgelig noget lidt nævere på og sådan noget der. At få sådan en start her, det er bare perfekt. Dejligt opspil. Endnu dejligere afslutning. Og så har vi kørt. Leon Goretzka af alle spillere har taget løbet med frem. Lægger den ind til Kai Havertz. Det var til Kai Havertz, men i stedet for Lukaku. What? Den mand har haft 2 gyldne muligheder nu. Der var også den før, hvor han sparkede forbi stolpen mod Palace. Her der skal han altså også gøre det til 2-0. Men jeg forstår så ikke, hvordan fanden den ikke havner hos Havertz, når det var ham. Jeg sigtede efter, det var virkelig, virkelig nederen faktisk. Det er godt spillet.
Oh my god, hvordan kommer de så let igennem? Jeg føler, at jeg har fuldstændig kontrol over den situation. Situationen, så er det bare en enkelt aflevering. Det er godt nok vildt, han sparker forbi det her Ødegård. Spørgsmålet er, om der ikke bare bliver ført af, lige snart vi kommer op på midten af banen her. Det gør der. 1-0 til os ved halvlejen. Gode chancer til både os og Arsenal. Der har været en god chance til hver. Eller det vil sige, der har været to til os, men en vi har scoret på, og så har der været en chance, som begge hold ikke har scoret på. Som de begge to nok burde have gjort, let's be real. 1-0 ved halvlejen. Det er godkendt so far, men jeg vil rigtig gerne lige have et ekstra mål, så vi undgår, at der sker det, som der gjorde mod Palace. Jeg håbede lige, at kunne nå at komme ind foran. Har den her i stedet for. Oj, Timo Werner, han er altså løbet derude. Han skal da bare have den. Det skal han da. Ligger lige til, han kan tage den med. Hvem har vi bagerst? Der har vi Eden Hazard, som kommer først på den der og gør det til fucking 2-0. Ja tak, sikke dog en forløsning, det der det var. Hold nu kæft, man. Også fordi, at det har altså... Ikke fordi Arsenal har haft nogle chancer, men de har bare haft meget boldbesiddelse. Så kørt den godt rundt, været tæt på at skabe et eller andet. Så det er så vigtigt, at vi kan få det her mål og få lidt ro på igen. Sindssygt godt lavet af Timo Werner. Helt bagerst Hazard. Alle mennesker, så scorer han på hovedet. Det er fandme godt hættet ind. Ingen chance for Leno. 2-0 til os. Og dermed kan vi også lige få lavet nogle udskiftninger. Og jeg tænker... Det er sgu nok egentlig bare lige at få nogle spillere ind, som ikke får så meget spilletid. Thiago Silva, jeg er ked af, at han ikke har fået så meget spilletid. Han faktisk inden kampen her, I ved det der med, at spillerne kommer nogle gange og siger noget til en. Og Thiago Silva, han var i hvert fald ikke tilfreds. Han sagde, at hvis han ikke fik mere spilletid, så ville han bede om at blive solgt. Så lad os hellere lige give ham det spilletid nu, mens vi kan. Hvad kan vi ellers gøre? Vi kan smide en Mount ind i stedet for Havertz og en Reece James ind i stedet for Kyle Walker. Godt spil det her. Hvem har vi herude? Det var faktisk til Reece James, men okay, Timo Werner i stedet for. Kan han lave 2 assists? Det var fandme lige før. Nej, det er Lukaku, der rammer den. Eller vi rammer Lukaku, det er måske mere fair at sige. No way, der er målspark. Det var fandme Lukaku, der stod. Spørgsmålet er, men han havde sgu nok taget den alligevel, Leno derinde, men stadigvæk. Det går lavet, Lukaku. Lad os da bare prøve afslutningen. Ja, ja. Vildt, han får så meget fart på, for altså derfra med det sådan, den fart og så videre. Og det, hold da kæft, et godt træk, han tager der. Afslutningen ud fra, det blev meget farligere, end jeg havde regnet med, det ville blive. God kontomulighed her faktisk, men det sådan, har ikke helt pacen måske. Tager det bare stille og roligt i stedet, for heller ikke nogen grund til at gå op og jagte et eller andet. Spiller den fint igennem her, faktisk Lukaku. Får den igen her, hvis Mount kunne finde ud af at kontrollere en bold. Hvordan, jeg ved ikke, hvordan han ikke fik kontrol over den. Og vi har faktisk mulighed nu. Kom, Lukaku. Den her gang, der går det lidt for langsomt. Det er min fejl. Men det er ligegyldigt. Vi vinder 2-0 mod Arsenal, ligesom vi gjorde i virkeligheden faktisk i den her kamp her. Sådan vi så ikke vandt 3-0 mod Palace, som vi så også gør i virkeligheden. Det havde været lidt... Ja, der tabte vi jo så. Det er ikke så godt, men det er fucking vigtigt det her, at vi bouncer back. Altså, vi kommer ind og leverer den her præstation. Arsenal var okay, de presser os en lille smule, men aldrig rigtigt det helt store. Det var lidt det samme med Palace. Forskellen var bare, at Palace tilfældigvis lige scorede på de meget få chancer, de havde. Den der Ødegård, han har her, den skulle han nok også have scoret på, så kunne det lige pludselig blive en meget, meget anderledes kamp. Men vi klager ikke. 2-0 sejr til os. Det er så vigtigt, det der. Jamen dejligt, så kommer vi tilbage i top 10. Let's go, vi ligger nummer 9 lige bag Arsenal. Og i næste kamp, altså hvis vi troede Arsenal ville blive svært, og hvis Palace åbenbart blev svært, ja, så bliver det i hvert fald også rigtig svært i det næste. Vi har altså Liverpool på udebane, og jeg kan så bekræfte, jeg var jo i tvivl om i starten, om jeg kunne bare sige, jeg synes, jeg var virkelig overskåret, at vi virkelig mødte Liverpool allerede som nummer 3 i det kamp i den sæson. Jeg var sikker på, at vi havde en før dem, men det havde vi altså ikke. Liverpool var det tredje kamp, det tredje hold, vi mødte i den sæson i Premier League. Så derfor er det også dem, vi møder allerede som det tredje hold her i den her serie her. Men vi skal altså ikke spille den her kamp i den her episode. Det bliver først i næste episode, vi spiller den kamp, fordi vi har allerede haft de to kampe. Jeg går ud fra, at når vi engang er færdige med transfervinduet, det er også derfor, at jeg kun spiller to kampe lige nu. Det er fordi transfervinduet tager os lidt tid op selvfølgelig, og sådan noget kan man sige. Der er sådan en masse andre ting at se til ved siden af bare kampene. Men efter det, så tænker vi går til det her med eventuelt 3 kampe per episode, eller om vi kører 3 kampe og så 3 simuleringer, eller hvad fanden vi gør. Det ser vi på til den, så det kan også være, at bare køre 2 kampe. Vi tager det, som det kommer i hvert fald. Men ja, for nu, så var det altså det for den her video her, for den her episode af Kongerne Premier League. En sejr over Arsenal, virkelig fedt. Dog et nederlag til Crystal Palace, hvilket var knap så fedt. Men vi får der hentet, vi får solgt Chilwell, vi fik hentet en ny venstre bakke ind i,
i Spinazzola. Så der sker lidt, og må ikke, at vi kommer til at se lidt flere transfers i løbet af de, ja, i hvert fald den næste episode. Vi transferen er stadigvæk åbent endnu, faktisk. Der vi er, vi har den 28. august inde i spillet, så der er lige nogle få dage tilbage. Men det tager vi til den tid for nu. Ellers jeg gerne at sige, selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I så med jer sammen. Hvis I nyder den video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!